Her kommer lige en lille hjælpevideo til, hvordan man kan tegne det her spejlbassin. Opgaven ligger herover, som det er, og der er mål på. Og jeg prøver at tegne den i GeoGebra, så kan man følge med det bedste man kan, så man har en idé om, hvordan man kan gøre det. Vi skal først have tegnet firkanten her. Så den skal være 3 på den ene side og 5,5 meter på den anden side. Så inde i mit GeoGebra, jeg fjerner altså lige aksen og gitteret, for det behøves jeg ikke. Så tegner jeg en linje, og jeg vil gerne have lov til at give den, hvor lang den skal være. Jeg vil gerne have, at den skal være 5,5 meter lang, og jeg skal huske, at når jeg skal have halve i GeoGebra, så skal jeg bruge et punktum og ikke et komma. Så får jeg en linje, der er 5,5 meter lang. Så vil jeg gerne have en firkant her, så jeg vil gerne have en, der går opad, der er 3 meter lang. For at få den til at gå lige opad, så tegner jeg bare lige en vinkelret linje. Så jeg vælger det værktøj heroppe, der hedder vinkelret linje. Sætter den der, og sætter den der. Så vil jeg gerne have målet. Nu har jeg bare en linje, jeg ved, der går vinkelret på den her. Så vil jeg gerne finde ud af, at jeg vil gerne 3 meter op ad den der. Og det gør jeg med det værktøj, der hedder cirkel ud fra centrum og radius. På den her måde, så er jeg sikker på, at det bliver præcist, i stedet for det der med, at hvis man tog en linje og lavede 3 meter, så flyttede og sådan, så kunne man godt risikere, at den blev en lille smule mere. Nu er vi sikre på, at den bliver præcis. Så nu tegner jeg en cirkel her, der har en radius på 3. Og i det sorte punkt heroppe, der ved jeg, altså at der er der 3 meter op. Så kan jeg slette min cirkel, eller mute den, fjerne den herfra billedet, og den her. Og så har jeg ligesom sat der. Så nu ved jeg, at jeg har en vinkel, ret vinkel hernede. Så skal jeg tegne resten af firkanten, og her er det jo nemt, fordi så kan jeg bare sige, at jeg vil gerne tegne igen en linje, der er 5,5 meter lang, men den skal tegnes i det her punkt C heroppe i stedet for. Bum, tager den der. Nu kommer det her så, hvor vi skal tegne herude, her mangler vi trekantsdelen. Nu har vi firkanten. Nu mangler vi at tegne trekantsdelen herude. Og den her trekant er ligesom noget, vi har tegnet før. Det er en trekant, hvor vi kender 3 sider. Der er en grundlinje hernede, der er 3 meter lang. Og så er der 2 ben her, der er 2,1 meter lang. Vi kan kigge på tegningen igen, hvis det er. Og se, ja, de er 2,1 meter lang. Så vi skal tegne en trekant, hvor vi ved, at der er en side, der er 3 meter, og 2 sider, der er 2,1 meter lang. Det gjorde vi faktisk lige her den anden dag. Og ellers så har vi også prøvet det mange gange. Og der igen, jeg bruger det her med cirklerne. Så hvis jeg tegner cirkler, så kan jeg være sikker på, at jeg får det helt præcise. Og nu vil jeg gerne have cirkler, der er 2,1 meter lang. Jeg tegner en cirkel i punktet D og i punktet B. Og der hvor de skærer hinanden herude, der kan jeg nemlig være sikker på, at jeg muter bare lige cirklerne igen. Så nu har jeg bare mit skæringspunkt. Og hvis jeg så tegner de her, så kan I se, de er 2,1 meter lange. Det var det, jeg gerne ville. Så nu er det blevet helt præcist, i stedet for det der, hvor det ikke helt er præcist. Så har jeg nemlig tegnet min bund på den her. Og så må I meget gerne lige måle. Så kan vi jo nemlig være på den sikre side, hvis vi alle sammen har den. Nu tegner jeg lige op som en polygon, og så kan vi lige måle, hvor stort et grundflade areal vi har på den her figur. Vi måler lige arealet her. Bang. Dam. 18,7. Det kan I jo gøre, så kan I jo teste op på, om det bliver det. Det her, det var grundopgaven. Hvis man har lyst, så må man meget gerne udvide den med at lige prøve at se, om man kan gøre den 3D. Det er ikke så bøvlet, som det lyder. Men man går herop i vis, og så trykker man på 3D-grafik. Og så får man den her fancy en frem. Hvis man nu har tegnet lidt tættere på 0, så er det lidt nemmere. Men ellers så har man faktisk samme figur herover som jeg har her. Og her er den bare mulighed for at lave den i 3D. Jeg sletter igen lige aksen her, den gider jeg ikke, og jeg fjerner også det der plan. Så kan I se, her har jeg min figur, som nu ser ud, ligesom den gør herover.
Og hvis jeg går herover, så får jeg de samme værktøjer, jeg kender, men når man trykker herover, så får man nogle nye værktøjer til at tegne i 3D med. Så man kan ligesom skifte lidt mellem de to. Nu fjerner jeg lige det her tekstmærke, eller fordi det er træls derovre. Herover, så vil jeg gerne gøre den her figur tredimensionel, så jeg bliver nødt til at give den en tredje dimension. Jeg bliver altså nødt til at gøre den, hæve den op, altså give den en højde. Og højden på mit spejlbassin her, det var 0,25 meter. Så vi skal finde herover den, der hedder, den ser sådan her ud. Og her kan man nemlig udtrække en figur, altså give den en højde, trække den opad eller nedad. Og man kan trække enten op, som var det en pyramide, så den bliver til en spids, eller til en prisme eller cylinder, så den bare bliver den samme figur i højden. Ligesom sådan en her. Og vores, den skal egentlig have den samme højde hele vejen hen. Så vi trykker på bare på midt på figuren, og så siger den, hvilket udsving vil du have? Jamen jeg vil gerne have et udsving på 0,25 meter, fordi nu måler vi jo meter. Og så løfter den sig op. Bum. Så har jeg faktisk en figur her, der er præcis ligesom et spejlbassin. Og for at lige teste af, så trykker vi herop, så kan vi nemlig måle rumfanget. Trykker på figuren, og så finder vi ud af, at rumfanget er 4,68 kubikmeter. Og faktisk, så er det nærmest det samme, som I fik i jeres opgave. Når man har en kubikmeter, så er det 1000 liter, så det er 4680 liter. 4700 liter cirka. Det var faktisk også det, mange af jer kom frem til, da I regnede jeres opgave. Så har vi i hvert fald testet det efter. Så det er ligesom et bullet point på at tjekke, om man har ramt den. God fornøjelse.